ik zal dat Kiki vissen met Damon. Ik heb hier Instagram. Dat Kiki Damon. Nee. Jeg vil hellere til Roskilde Festival, mand. Jeg er jo begge til Roskilde Festival, det har jeg jo. Jax? Roskilde Festival. GG Festival. Roskilde Festival. Ikke GG. GG. Roskilde. Vi skal fandme på Maggernes Mors. Sammen med Jax og Phil. Og fut det. Og ned til vores krop, siger stop. Kan jeg få det? Den i en boks. Please. Vi er klar til GG, eller hvad? Vi skal fandme på Maggernes Mors. Så er vi her fandme, mand. Der skal der sidde nogen og spille af. Skal vi spille Tetris mod en anden? Kæft, mand. Skide godt, mand. Øj, det gyldne holdtryk for Prams. Det er det helt dyre håndtryk, mand. Hey, hey, hey. Så er vi fandme, vi er lige ved at være der, ikke? Og klokken er snart 15, og så vælter folk ind, ikke? Og så har vi lige sådan en lille, så der er vlog hands. Så starter en drive i baggrunden. Hvad så? Er det vlog, eller hvad? Nej, en livestream. Hvad så chat, mand? Hvad så chat? Er det ikke mega XD chat? Så ser jeg lige pludselig lav ud, hva'? Ja, hvorfor er du helt dernede? Ej, det må du ikke filme. Det er noget af en pande, du har. Jeg er lige blevet klippet. Kæft noget hår, mand. Vanvittigt arrangement. Hvad med dig? Du er også blevet klippet, er du ikke? Nej, jeg er sgu ikke blevet klippet. Jeg kan tage siden, kan du ikke se det? Det er lige blevet stusset. Går der også nogle lyn i siden, jo, så er det bare mega hurtigt. Hold op, da. Vanvittigt, jo. Fuck, kæft, mand. Prøv at se alle de mennesker, man ikke kan se, for det ikke er noget lys. Ha! Nice, mand. Og hello, Maukos. Hello from Randers Arme. Hello, how are you doing? Oh, can you show me them feet? Show me them moves. Oh, holy shit. Is this Vild med Dans med Julia Sofia? This is too amazing for me. Vi kan ikke finde vej. Scooby-dooby-dooby-dooby. Hvad er det her? Jeg synes, det er meget tæt på. Hvad? Jeg synes, du er meget tæt på. Oj, der er merch. Kan vi lige hottest merch in the game. Logan Paul/shop. Link in the description. Logan Paul/shop. Who's touching my nips? Yeah, oh, det er mig. Hello. Hvor er jeg nu? Du kan godt, det er min søster, der står lidt der. Ja, ja. Nu skal jeg godt på videoen. Og så rører du mine nips lige foran mig. Ja. Lige foran hende. Jeg synes, det er. Hvad vil du gøre ved det? Jeg synes, det er min søsters fan. Selv noget mere merch, ja. Selv noget brugt merch. Med, hvis man har... Hvorfor ligner det voldemaret bro? Ja, han ligner faktisk lidt en Audi, gør han ikke? Det bruger der. Jeg synes, han har nogle flotte tænder. Har han ikke nogle flotte tænder derpå? Ja, jeg kan ikke se den selv. Det er vores tænder, den kan godt se. Der er sådan kun to af dem. Det er rigtigt. Ej, det er her, ja. Jamen, det var fordi... Det er faktisk lige flotte flotte. Jamen, det er Balenciaga. Nej, det er ej. Jo. Det er sgu da Easy 500. Det er Weavy. Det er Easy 500. Nej, der er ikke noget Easy. Det der er de Easy 500. Easy, det er der ingen, du går i. Det der gør bro, Mark. Og resellers gør. Nå, jeg bruger også, ja. Han er reseller. Jamen, det er derfor. Så er den på. Reseller, bro. Jeg føler, at jeg bliver interviewet af DR1. Velkommen og velsammen, hvor vi i dag kommer ud på GG Festival. Festival? Og der... Det er den bedste valg af dem alle. Det er det bedste valg af dem alle. Ja, det er rigtigt. Det er GG Festival. Jeg bliver helt bælderøjet at kigge på den. Wow. Nej, du rører mig, og du er mindreøjet. Det er lidt mærkeligt. Jeg er 16. Bare omvendt. Nej, det er omvendt. Nej. Jeg tager mit vand og går. Hej. Hey. Skal jeg reagere på din kanal? Jo. Alle sammen, gå ind og subscribe til... Jax 2. Løb. Jeg troede, det var tjerne, der gjorde det. Vi skal ud af sushi. Vi skal ud af sushi. Du betaler. Hvad? Det lovede du mig her på. Jeg betalte. Ja, for det var gik, da jeg var på arbejde. Det gik sgu da ikke. Jo, du gik bare. Hva? Og så skal jeg har det på besked. Skal jeg finde det? Nej, det så kan jeg melde dig, fordi du må ikke vise det offentligt. Privat på samtaler. Så meld mig bare. Kan vi lige finde det?
Nej. Så skal vi på pigetur! Så skal vi på pigetur! Skal vi have sushi? Sushi! Vi skal have masser af sushi, ikke? Hvad er strangen, den der? Den er wabi-wabi. Wabi-wabi, sushi-sushi. Mærk, når man er ude og køre med Anna, så er der Coke TV spons. Coke TV spons, mand! Kan du mærke smerten? Det går op i næsen, nu går det op i øjnene. Nu græder jeg. Okay. Wow. Very nice. Så er vi kommet ind i Sweden, og den er bare... Den er sådan, det gør nok meget lille i forhold til, hvad fanden vi havde ikke i Randers, men altså, vi skal lige lave et review på toiletter engang. Det er udmærket, men ikke noget at råbe herfor. Når griner jeg af, jeg giver en justificeret, review. Vi lige kommer over fra GG Festival af. Jeg ved ikke helt, det så vi selvfølgelig ikke på bloggen for i lidt. Den lige til at ligge her og lade, og fucking smadret, jeg lavede et eller andet grineren show, jeg bare sang op på scenen og havde det for en griner, så det var nice, det var nice. Men i morgen, der er dag 2, så det skal nok blive godt. Vi ses, hej. Nå. Gonzo. Nej. Jeg er faktisk nummer 6 i virkeligheden, men de glemte os bare, at de skulle bestille ud. Jeg har altid glemt. Okay. Er vi klar til dag 2, eller hvad? Ja. Åh, jeg ser lille ud. Jeg er 1,60, guys, hjælp mig. Hello. Er vi klar, Fut? Er du klar? Så, nu rejser den så. Er du klar, Kasper? Den rejser sig. Så, nu rejser han sig. Anvendigt, der kom lige sådan 3-4 piger med den her tegning her. Den er altså... Den er kval. Er den kval? 4K kval. Så er vi snart færdige med autografsession. Hvordan var det? Kan vi lige få et review på autografsession, Futte? Du var lidt sur over, der ikke var nogen stole. Ja, jeg stod op i en time. Det går ikke. Vi skal have mad. Vi har ikke fået mad nu. Nej, jeg skal ikke få mad. Jeg er faktisk mega hunger. Der ligger bananen her på scenen. Åh, der er bananjoghurt op på scenen. Der var en, der gav mig bananjoghurt i går. Det var fandme insane. Bananen. Det var vist et uheld, hva'? Ja. Prøv at se her. Snabbles! Nej, det synes jeg ikke, du skal gøre det der. Jolo TV er hobo. Jeg sagde det jo. Jolo TV er hobo. Så bare lille dig. Jolo TV er hobo. Du har sat mig lige kæft nu. Mener jeg fandme. Fandme ikke for sjov. Okay, det er Okay. Hvad er der, Cake begynder med at se ham? Sådan der. Nej. Må vi se ham med tænderne? Ja. Hvor kommer til at bide Jack til det her? Fangirls må faktisk ikke være heroppe. Jeg er stor fan. Kan du lige smide børnene, de der irriterende unger? Skal børnene væk på scenen, ikke? Ja, du har ikke nogen Gagspin-partner. Du har ikke noget karaoke show med GP mere. Gå ind og react til noget. 3 millioner af gange. Ind og react, ikke? Ja. Så, Promic, kan vi få smidt børnene ned fra scenen? Promic, kan du smide? Nå, hvad skal vi så lave? Det er meget tæt på, synes jeg. Er det Carolina Reaper? Ja, Dorito Roulette Special Made for Gags. Bare det hele. Og resten skal huske om bruge senere. Ja. Det er ikke klart. Jeg forklarer dig, hvad du har gjort. Hvad siger du så? Det handler om, at man skal prøve at gøre en masse ting. For eksempel det, der hedder Borslund. På 10. Okay, så det er at vi skal forme en stærk mig. Ved du hvor det er henne? Can you show me the way? Yeah. John, show me the way. You're not the queen. We need to know the way. Hvor du begyndt at gå med briller, Kasper? Jeg har fået lungebetændelse, så jeg har. McFlurry med dig. Kan vi få den i en boks? Skyr. Brrrr. Ja. Men det vil være faktisk så fedt. Skibli-pap-pap. Nej, jeg slår spyt på linsen, idiot, mand. Jeg er sygt træt, mand. Jeg er styr i morgen, men jeg er stadig sygt træt. Hey. Hvad så? Hallo?
Hvad skal det betyde? Hej. Og sådan noget. Ja, hallo. Hey. Og ja. Hej derude. Er det fordi det er cringe, eller hvad? Vi laver det cringe lige nu. Hva? Hallo? Hallo? Kys. Lige nu. Skal vi kysse lige nu? Miss. Hvor blev du på scenen bare givet en gas? Nej, ikke lige. Skal I slutte af igen, ligesom lige i går? Godnat. Godnat. Vi ses i morgen. Klokken 9:30. Ja, tak. Tak. Jo, det er søndag lige nu, og jeg skal til at streame ham en halv time, men jeg skal lige over i Netto en gang, fordi jeg har en pære banan yoghurt der. Hvornår? Og jeg skal have hentet, hvad hedder det, hentet noget mere på pære banan, en skål og noget at smide i, fordi vi skal lave det mest ultimative banan yoghurt nogensinde. Så det skal vi have gjort, og vi har nogle Doritos her. Folk er bare begyndt at tage hjem, og jeg skal streame her søndag, det er fucking nederen, mand. Jeg skal bare sidde og streame for en menneske, der bare skrider fra mig, mand. Ja, nice poop. Jeg er lige blevet færdig med min 4 timers livestream, men det gik udmærket og lidt kedeligt og lidt. Det var sjovt, ikke også, men altså, det var lidt stenere. Men i hvert fald, jeg er færdig nu. Kikkefestival er lidt slut. Var du tilfreds, Fute? Vi ses i min næste video. Du er nok fordi, I så med. Husk at smide like, husk at trykke klokken, husk at subscribe og alt det fis der. Vi ses i min næste video. Hej. Ja, jeg vil gerne sige farvel på vegne af Jackstyle. Jeg vil gerne råbe på den vloggen af Jax. Jeg har afsluttet den. Ja, nu afslutter jeg den, så det er en meget bedre afslutning. Upcoming vlogger. Ja. Logan Paul. Jeg har lært der Fute og Jax og Blok. Jeg vil gerne give skud til Fute for hans memes i dag. Yes.